I give the floor next to Alice Teodorescu-Move. Och fundera sedan på om det är detta Europa som du vill lämna över till dina barn. Därför att ni bryr er inte om fred. Och det är en kamp för civilisation som kan skilja gott från ont. Vi än en gång står inför att välja mellan civilisation och barbari. Varmt välkomna till Teodorescu möter som idag sänds från Europaparlamentet här i Bryssel. Idag är jag väldigt glad över att få bjuda in Kaare Dybvad Bek som är Danmarks minister för integration och migration. Stort välkommet till Bryssel. Tack, många tack. Danmark är ju en förebild för Sverige måste jag säga, för Sverige oavsett politisk inriktning, inte minst när det kommer till migration och integration. Jag skulle vilja börja med vad det är som gör Danmark så framåtseende i de här frågorna. Vad är det för er historia kanske som gör att ni har landat så rätt? Jag tror vi har tagit en diskussion meget tidligt i integrationsfrågan, hvor at vi har også måske været mere aggressive i debatten, end man har været i nogle af vores nabolande, og det har gjort, at man er kommet hen til den konklusion, at antallet af personer, der kommer, betyder meget for, om man kan integrere folk. Volymen. Ja, volymen betyder alt for, om man kan blive integreret i sin lokale samhæld, om man kan komme på skole, få bostad, få muligheder i sit liv. Der betyder det utrolig meget, hvor mange der kommer. Og den erkendelse tror jeg, vi har gjort relativt tidligt, og det har hjulpet os i forhold til at kontrollere migrationen. Og så tror jeg, at vi kulturelt, selvom vi jo har meget til fælles med Sverige og med Norge og Finland, så tror jeg også, at vi kulturelt har været mere et landbrugsland, mindre et industriland, og det tror jeg også har betydet noget i forhold til, hvordan man ser de her ting, at i en svensk bruksort, der skal man arbejde sammen hele vejen rundt for at få malmen ud af bjerget, hvor i Danmark har hver enkelt landbruger sin egen virksomhed, og på den måde bliver forholdet mellem folk anderledes. Så det tror jeg har betydet noget i udlændingedebatten. Har den danska opinionen varit mer mottaglig för en skarpare ton, eller är det politikerna som har varit modigare och orkat stå emot en kritisk opinion? För i Sverige var ju det väldigt tydligt med en mycket stark åsiktskorridor i de här frågorna. Og jeg tror også i Danmark, at det har været meget hårdt at være stram, som vi kalder det på udlændingepolitik, altså ønske restriktioner på migrationen. Det var ikke nemt i 2001-2002. Der blev man kritiseret meget fra kulturfolk, fra tidningernes lederskribenter. Men jeg tror, at forskellen, det der er uliga fra os til Sverige, er, at det måske mere har været accepteret at have forskellige positioner, hvor at i Sverige er der måske mere en søgen efter, at alle skal være enige. Den eksisterer ikke lige så tydeligt i Danmark. Jag minns ju att det var ju en samproduktion mellan Danmark och Sverige där just de här frågorna diskuterades och där skiljelinjerna ju var väldigt, väldigt stora. Och du är ju socialdemokrat och jag finner ju mig själv som kristdemokrat stå väldigt nära den politik och retorik och den probleminsikt som ni har haft i Danmark. Både att den var tidig men också att ni har just insett sambandet mellan migration och integration och hur det samspelar. Hur skulle du beskriva den framgångsrika integrationen ur ett danskt perspektiv? När är man integrerad i Danmark? Jamen for mig er man det, når man forsørger sig selv, når man ikke nødvendigvis er enig i alt, hvad Danmark bygger på, men man er enig i de fundamentale ting, at der er hjemstilhed mellem kønnene, at der er demokratisk tradition og deltagelse, at man opfostrer sine børn på en ikke voldelig måde. De ting skal man
være med i, hvis man vil være en del af vores fællesskab. Og det er det, som vores integrationspolitik tager som sigte i de her debatter. Og jeg kan godt lide, du siger forskellen mellem at være socialdemokrat og være borgerlig eller kristdemokrat. For mig er det jo et meget socialdemokratisk synspunkt, at migration først og fremmest er en byrde for dem, der har de dårligste muligheder. Så hvis du tager til Danderyd eller Täby, så er migration jo en fordel. Det giver muligheder. Det er billig stætning, billig transport. Hvis du tager til Tumba eller Botkyrka, så er det der, man oplever byrderne på sin arbejdsplads i sit bostadsområde, millionprogramsboliger. Det er dem, der har udfordringen med migrationen, og derfor er det dem, der bliver ramt af migration. Og derfor bør de mennesker, der gerne vil repræsentere folk med lave lønninger, folk med kort uddannelse, de må også være kritiske over for migrationen. Og der tror jeg, at mange socialdemokratiske partier har lavet analysen forkert. Precis, att man ser de här människorna som offer istället för att det är de som man behöver fixa möjligheter för att bli en del av samhället. Vi pratar ju mycket i Sverige om att det inte längre räcker med att man bara är självförsörjande, utan att det också är, precis som du beskriver, integration handlar om värderingar. Hur överför man de här västerländska, skandinaviska, europeiska, vad man nu vill kalla dem för, värderingarna till människor som har med sig andra värderingar, grundade i en annan kultur och som kanske tycker att deras värderingar faktiskt är bättre än våra. Hur gör man med dem som inte vill integreras i våra samhällen? Har ni någon bra medicin på det? Nej, det är svært. Jeg tror... Ställer ni krav på värderingar när man får medborgarskap? Ja, altså hvis du skal have statsborgerskab i Danmark, er der en række krav til, at du skal forstå. Du skal tage en statsborgerskabsprøve, hvor der er blandt andet vurderinger, spørgsmål, frågor om vurderinger i det danske samfund. Man skal skrive under på, at man overholder vores lovgivning, de værdier, som vores samfund Och finns det bygger någon på. konsekvens om man Nej, då det er jo skriver svært, under? Och... Nej. Og det får vi jo også kritik for, at nogle af dem, som bliver statsborgere, så har skrevet ting på sociale medier, som er ekstreme. Og det prøver vi at finde en vej til at håndtere, men det er jo svært at komme ind i hovedet på folk. Man kan jo ikke, folk kan jo sige, hvad de vil, men de kan også tænke noget, og det kan vi jo ikke kontrollere, og skal vi ikke kontrollere. Men jeg tror, der er en del, der handler om, hvad er volumen hvert år. Der er Sverige jo nu et godt sted. Alle de nordiske lande er et fornuftigt sted i forhold til, hvordan det var for 10 år siden. Og så er der et andet spørgsmål, der handler om, hvor lang tid tager det for at tilegne sig, for at tage de værdier, som der er i nordiske lande, og gøre dem til sine egne. Og det kan tage meget lang tid. Tar det flere generationer? Det vil jeg tro. Ja. For mange af vores indvandrergrupper, der er børnene mere religiøst ekstreme end de voksne. Min svigerfar jobbede på et slagteri, da de første tyrkiske gæstearbejdere kom til Danmark, og dengang var der jo ikke nogen af dem, der havde problemer med at slagte svin, eller være en del af arbejdspladsens fællesskab. De var ikke religiøse. Hvis du tager ud på en buschauffør, frokoststue, så er der ikke religiøs ekstremisme der, men det er der på nogle universiteter, på højere videregående uddannelser. Og den konflikt er ekstremt svær for os, fordi den nye generation ofte er mere ekstrem end den generation, der indvandrede. Men vad är det i våra samhällen då som gör andra generationen mer extrem? För det uppstår ju uppenbarligen hos oss. Om första generationen ändå är lite mer liberal,
allt är ju relativt, men och sen händer, för det ser vi också bland gängkriminella i Sverige, att det ofta är andra generationen. Vad är det i våra samhällen som uppmuntrar till det här beteendet? Altså, jeg tror, at der sker en meget større mobilisering fra lande i Mellemøsten, i golfstaterne, mobiliserer, sender budskaber gennem alle de mediekanaler, der er i dag, som opfordrer folk, som opmaner folk til at være mere identitetssøgende imod. Og då blir religionen den. Ja, der bliver religionen. Jeg tror, der er en del, der handler om den propaganda, kan man kalde det, der kommer udefra. Og så er der en del, der handler om selvfølgelig, at det er svært at have både en kultur hjemmefra og en kultur, man lever i. Og nogen kan, også fordi de bliver diskrimineret, være arige på det samfund, de bor i, og derfor søger de noget ekstremt. Men jeg tror, den store forskel er, at når man kom på 70-tallet til Sverige for at arbejde på Volvo i Göteborg, så kunne man ikke se Al Jazeera, eller man kunne heller ikke se YouTube-kanaler med ekstreme budskaber. Der var selvfølgelig også i Sverige og Danmark og andre steder nyheder, titlinger, som man kunne læse, men det var jo moderat, det der blev formidlet. Og der er en informationskamp, som jeg mener foregår i øjeblikket. Danmark står ju till skillnad från Sverige utanför EUs gemensamma asylsystem. Men ni har ingått en rad olika avtal som ändå gör att ni är med i Schengen och Dublin och sådär. Hur fungerar den här ordningen för Danmark att välja ur kakan men inte köpa hela paketet, tycker du? Jamen, vi rystede om det i 2015, og der blev det et nej til at afskaffe den her særordning. Og den har ni haft från början, eller? Den har vi haft siden 93. Jeg stemte for at afskaffe det, fordi jeg mener, at vi skal indgå i det fulde fællesskab i Europa. Og det giver os ikke nogen store fordele i forhold til at føre en restriktiv migrationspolitik. Hvis vi ville lave et tredjelands samarbejde med Rwanda, som vi havde på et tidspunkt, og stadig kæmper for samlet i EU, men som vi havde en ambition om at lave bilateralt, så ville vi kunne gøre det, og det kan andre EU-lande ikke. Så der er nogle dele, som er anderledes, men i det store perspektiv, der gør det ikke nogen væsentlig forskel. Og jeg tror, det er vigtigt at sige for mig, at når det kommer til solidaritetsmekanismen, så har vi gennem mange år støttet især Grækenland, andre lande, som er på de ydre grænser med patruljebåde og økonomisk bistand. Så vi betaler et større beløb end det, vi ville være forpligtet til, hvis vi var med. Det er vigtigt for os, at vi ikke, at vi også er solidariske med de andre lande i unionen. Du nämnde ju Rwanda-modellen. Och det är ju någonting som du tog initiativ till. Kan du berätta lite mer om vad den modellen går ut på och hur ni jobbar för att realisera den? Jamen, den går ud på en grundanalyse, som siger, hvor kan man hjælpe flest mennesker. Det er det første fråga. Det andet fråga er, hvordan hjælper man dem, der har størst behov for skyld først. Og lige nu er det sådan, så det er ikke dem, der har størst behov for beskyttelse, som først får det. Det er dem, som er relativt stærkere, der kommer over Middelhavet. Og pengar at betale. Ja, som kan betale. Og det er jo ikke, fordi de er ressourcestærke i en nordisk forstand, men i forhold til andre flygtninge er de ressourcestærke. Og samtidig kan vi hjælpe cirka 130 gange det antal, vi hjælper. For en person, der kommer til Europa, kan vi hjælpe 130 i en flygtningelejr drevet af UNHCR. Men är tanken att de ska få asyl i det här tredje landet, eller vad? Tanken er, at man laver en asylproces i det land, og som udgangspunkt får man beskyttelse i det land. Och det är det landets lag som gäller? Ja, og det skal selvfølgelig være et land, der overholder menneskerettigheder. Men det är inte dansk lag eller EU-rätt? Nej, det vil være i det pågældende land. Ja. Og så er meningen jo også,
at de europæiske lande hvert år skal tage en kvote af de flygtninge, for at sikre sig, at det land ikke står med den udfordring alene. Så hvis man forestiller sig, at det var Rwanda, som der har været diskussion om, så ville de skulle køre asylprocessen, og efterfølgende så vil de europæiske lande hente flygtninge i Rwanda, om det så er 100.000 om året, eller hvad man kan forestille sig. Det kan der jo være en diskussion om, men hvis man tager det nuværende niveau af migration til Sverige, antallet af spontane asylansøgere, så vil det svare til ca. 200.000 på EU-plan, hvis det skulle være på niveau med det, Sverige har i de her år. Så det vil være diskussion om, hvor mange det skulle være, afhænger af situationen selvfølgelig, men ikke alle vil komme til Europa, for så vil det være en tiltrækningsfaktor til det land. Og vi gør det allerede i det, der hedder Emergency Transfer Mechanism, som er i Rwanda, hvor man tager flygtninge fra Libyen, som lever meget usikkert i stor fare, og overfører dem til Rwanda, hvor de bor godt og får træning, uddannelse, og så tager lande i Europa, det er især Finland, Holland, tager dem til deres lande. Och det är inte inom ramen för FNs kvotflyktingsystem? Nej, det er en særlig ordning, en som hedder Emergency Transfer Mechanism, og det har Rwanda allerede praktiseret i en årrække, og det er jo inden for den type af arrangement. Och skulle den modellen, om den implementerades, innebära att man inte längre kunde söka asyl direkt i Europa eller i Danmark? Så vil man blive overført til det land for at søge asyl, og i det pågældende tredje land vil man jo også kunne vurdere, hvem der har det største behov for at få asyl. Og der vil være nogen, som er altså helsemæssige årsager, vil være først, og nogle andre, som vil kunne vente længere tid på at få beskyttelse. Og det vil være en samlet vurdering. Och hur långt har ni kommit i den här processen mot en sån här modell? Vi var egentlig kommet ret langt i vores samarbejde med Rwanda. Der var en interesse derfra. Vi blev overhalet af britterne på det tidspunkt, og der har været mange diskussioner om det. Nu arbejder vi først og fremmest på at få en europæisk løsning, på at sikre os, at vi ændrer EU-reguleringen, så de enkelte lande selv kan lave den type af ordninger, eller at man laver det fælles gemensamt for unionen. En af de to løsninger håber vi på at få etableret, og der er en række EU-lande, som er interesseret i at bygge partnerskaber, og hvis man kommer i en gruppe af lande, så er det vores overbevisning, at man kan lave gode aftaler med tredje lande. Det finns ju de som hävdar att en sån här ordning skulle strida mot asylrätten och som inte uppfattar att politiker faktiskt är de som stiftar lagar och kan ändra lagar. Det är ju intressant. Men vi kristdemokrater gick ju till val på en modell som verkligen liknar det du beskriver, med den variationen att vi tänkte att det skulle vara EU-rätt som skulle tillämpas i tredje land. Det är ju en teknikalitet som man kan orda om, men upplever du att det finns en insikt kring att det är dit vi behöver röra oss? Jag upplever att det är många som vill laborera med det befintliga systemet och lappa och laga i det, men som inte kanske har insett att det systemet tillkom i en helt annan situation när Europa var i ett helt annat läge. Och vad skulle krävas för att de här länderna, jag tänker på de 14 som skrev under det här brevet till Ylva Johansson när hon var migrationskommissionär. Det var ju en av dem som skrev under, där ni talade om innovativa lösningar. Vad ska vi göra, vi som tror på en sån här modell, för att röra oss mot vad som verkligen skulle vara en innovativ lösning? Jeg oplever en stor bevægelse blandt de europæiske lande i den her tid. Jeg kom for 3 år siden til det første rådsmøde omkring migration. Og der var vi måske det eneste land, måske var Østrig også med, som dem, der støttede
de her innovative løsninger. Nu var der senest et brev med 17 lande. Nu har der været valg yderligere i et par lande. Jeg håber på, at der også der er stor interesse. Det er i hvert fald det, der er blevet sagt i den tyske valgkamp, at man har interesse i også at være med i de her løsninger. Så for mig at se, er der mange, der er blevet overbevist. Ikke så meget af mit budskab og mine talegaver, men måske mere af den situation, som der er i rigtig mange lande. Altså Tyskland er hårdt ramt af migration. Østrig havde på et enkelt år over 100.000. Belgien, Holland. Mange lande er udfordret, og derfor ændrer man også perspektivet på, hvornår der skal ske noget, tror jeg. Så du tror att på sikt så kommer vi röra oss mot en ordning där det prövas utanför EUs gränser? Det skal først. Italien har jo lavet en aftale med Albanien. Ja, og der er mange. Jeg kender ikke alle detaljer i den aftale, men det, som hedder forbindelseskriteriet, connection criteria, i reguleringen omkring EU's ydre grænser, det er det, der er afgørende, og som er en del af asyl- og migrationspagten, at det skal revideres til sommer. Det er omtrent samtidig, at vi overtager formandskabet for rådet, og vi håber på, at vi kan sikre, at det bliver muligt for de tredje lande, når det skal revideres, at lave en ændring, sådan så Italien eller Østrig eller Sverige eller andre lande vil kunne gå sammen og sige, nu laver vi en aftale med Albanien eller Tunesien. Men då är ju fokus på återvändande. Ja, eller? Det är också viktigt. Ja. Alltså, men det jag far efter är ju snarare att vi... Alltså återvändande problematiken är ju ett symptom på att det andra inte fungerar. Vad gör vi åt det första problemet? Men återvändarproblematikken er enormt vigtig. Tager man 2024, kom der 1 million til EU og søgte spontan asyl. 1/3 af dem havde asylkrav. 2/3 var økonomiske migranter. Det er uholdbart. Hvis man har en effektiv återvendende politik, så vil de 2/3 reelt ikke have nogen muligheder i EU. De ville skulle vende tilbage til deres land, ville ikke kunne arbejde, ville ikke kunne blive i Europa. Det er første skridt, mener jeg, på at få kontrol over det. Man börjar bakifrån. Man tager, ja. Og det kan alle EU-lande gøre. Det er også det, Sverige gør i øjeblikket. Ændre, vi kalder det hjemrejsepolitikken, så man ikke har mulighed for at leve et normalt liv, hvis man ikke har legal ret til at være. Sådan er det jo i mange EU-lande. Der kan man leve helt normalt, bo i et normalt bostadsområde, have et normalt job. Og hvis det er tilfældet, hvorfor skulle man så tage hjem? Så er der jo intet incitament til at følge den lov, der faktisk gælder. Og det er et problem, som findes mange steder. Just det, och jag förmodar att ni i Danmark då inte heller tillerkänner människor som har fått avslag vissa rättigheter till välfärden som vi ju gör i Sverige. Det findes ikke. Vi giver folk mulighed for at bo, og der bliver serveret mad for dem. Familierne har mulighed for selv at lave mad. I väntan på att de ska... Ja, indtil de rejser hjem. Så de bor men om de går under jorden, som ju är fallet i många fall? Ja, vi har en del, som er udrejst af Danmark, og mange af dem sandsynligvis til Tyskland, hvor man har mulighed for at leve normalt som afvist asylansøger. Vi mener ikke... Jeg forstår faktisk ikke venstren i den diskussion, fordi det demokratiske er jo det, der bliver besluttet på Riksdagen i Sverige. Og hvis man der beslutter, det her er vilkåret for at få asyl, så er det jo med en demokratisk legitimitet. Men det, som nogen på venstren siger, er, selvom du ikke lever op til de krav, så skal du alligevel have en bagdør ind. Men den bagdør er jo udemokratisk. Det er jo en illegitim, det er jo en udenomparlamentarisk vej til at få asyl. Og det er jo ikke fair. Det er jo en helt rimelig krav, hvis man ønsker 10.000 kvoteflygtninge til Sverige, så kan man jo stille det som en proposition i Riksdagen
Og hvis der er flertal, så kommer der 10.000. Men man kan ikke først vedtage en lov, og så sige, vi er ligeglade, om folk overholder den. Det forstår jeg ikke, at man på venstre side støtter. Var går skiljelinjen i de här frågorna i Danmark? Eftersom det verkar råda ganska stor enighet mellan borgerliga partier och socialdemokrater. De som har en annan uppfattning, finns de? Och vad utgår de ifrån för verklighet? Der er jo variationer, men jeg vil sige, at det store billede er, at vi har 80%, som er midten. Og der er to ydre vægge, to ydre grænser for de 80%. 10% på den ene side til højre, som siger, vi vil udtræde af alle konventioner. Vi vil ikke være i menneskerettighedskonvention, statsborgerkonvention, flygtningekonvention, fordi det begrænser Danmarks muligheder. Det støtter vi ikke, fordi vi mener også som et lille land, at den internationale retsorden er vigtig for os. Det er yderst til højre, og yderst til venstre er der også måske 5-10%, som ikke anerkender, at volumen betyder noget. Så det er ydergrænserne for åsigtskorridoren på det store, brede migrationspolitiske men då menar du att den politik som ni jobbar för i form av bland annat Rwanda-modellen, att den inte då strider med asylrätten som säger att man ska få sin sak prövad var som helst? Afgjort. Den er inden for asylret, flygtningekonventionen, den er inden for menneskerettighedskonventionen. Det er afgørende, fordi vi støtter. Men om de inte då längre får rätt att söka i Europa? Man har ret til beskyttelse, men man har ikke ret til at vælge, hvor man vil have beskyttelse. Så det er klart, hvis vi sagde, du kan få beskyttelse i et land, der er i borgerkrig, i Sudan eller andre steder, så vil det selvfølgelig være et brud med men så længe man søger og får asyl i et trygt land. Der er stabilt og trygt, og hvor man ikke vil blive udsat for personlig forfølgelse, det er fuldt ud legitimt inden for flygtningekonventionen. Det er jo det, der nogle gange er udfordringen, at konventionerne bliver skrevet på en måde, og så bliver de senere fortolket på en anden måde. Og flygtningekonventionen blev skrevet efter krigen, fordi vi havde haft en oplevelse. Og alle var i Europa. Ja, at jøderne på 30-tallet havde rejst mellem lande i Europa for at få asyl, men alle havde afvist dem. Og så var de rejst tilbage til Tyskland for så senere at blive slået ihjel under holocaust. Og det er den oplevelse, flygtningekonventionen bygger på. Og det er ikke det samme, som hvis man rejser gennem 10 eller 12 sikre lande, hvor man sagtens kunne få et stabilt og fredeligt liv, for så at søge asyl i land nummer 13 eller land nummer 14. Det er to forskellige ting, og der må vi insistere på, at det er flygtningekonventionens tekst, vi arbejder ud fra. Det er ikke, hvordan folk i dag har fortolket den i en retning, som vi mener ikke nødvendigvis gælder mere. Jag tänkte på en annan sak som du sa tidigare. Att de som man i så fall skulle ge asyl till, de skulle vara de som har störst behov. Och så tänker ju vi också med vårt förslag. Finns det inte en risk att de som har störst behov också är de som är väldigt svåra att integrera? Jo, det är det klart. Får man räkna med att en viss andel av de som man tar emot inte kommer att kunna arbeta på våra högkvalificerade arbetsmarknader till höga löner och så vidare, och att vi på något sätt bygger in ett utanförskap så länge som vi har en generös politik på det här området? Det är klart en risiko. Och det är priset vi betalar för. Det tror jeg, man bliver nødt til at acceptere, fordi jeg kender godt de forskellige nationaliteter og deres, hvordan de har klaret sig i det danske samfund. Det er ikke afgørende, om man er flygtning eller ikke flygtning. Det er ikke afgørende. Det, der er afgørende, er, har man en kultur, man kommer fra, som kan integreres i
europæisk kultur. Så folk, der kommer fra Sri Lanka, det er flygtninge, der kommer fra krig, som har en helt anden hudfarve, som har en helt anden kultur, en helt anden region, men de klarer sig enormt godt i det danske samfund, mens at folk fra eksempelvis Syrien, som er en stor gruppe, klarer sig meget dårligt i det danske samfund. Meget, meget få er i arbejde. Ska det og då det bliver man vara nødt en til, faktor? Nej, det skal ikke være en faktor, Nej. synes jeg, i vurderingen af, hvem der skal have asyl. Men når vi kigger på arbejdskraft, legal migration, der mener jeg, at det betyder meget. Hvem er det, man inviterer? Hvor lang tid vil de reelt være i arbejde? Men i forhold til asyl, når vi tager kvoteflygtninge fra FN, så tager vi fra Rwanda, fra Eritrea og fra Afghanistan. Og dem, vi tager fra Afghanistan, tror jeg ikke nødvendigvis bliver velintegreret i Danmark. Der er en risiko for, at de vil være arbejdsløse eller vil have sociale problemer. Men vi mener også, at vi bliver nødt til at tage et ansvar for også den situation, der er i Afghanistan, hvor mange flygter fra Taliban-regimet dernede. Och många kvinnor inte minst. Ikke mindst, så jeg tror, det er vigtigt at adskille, hvem der er produktive i samfundet, hvem der er kulturelt forenlige med et samfund, og asylretten, som jo kigger på, hvem har ret til beskyttelse. Men vores synspunkt er også grundlæggende, at når du kommer fra et land, der er i krig, og får asyl, så er det midlertidigt. Så skal man rejse tilbage til det land, når der Ni ikke har tillfälliga uppehållstillstånd. Hvilket? Ni har tillfälliga uppehållstillstånd. Ja, Ja. altså det ja. Så tanken är att man ska återvända när kriget eller... Og det er ikke altid, det kan lade sig gøre. Men for ukrainerne, til eksempel, som er i Danmark i et stort antal, der er det vores klare udgangspunkt, at de skal vende tilbage til Ukraine, når krigen er færdig. Og det samme gælder for flygtninge fra Syrien. I Sverige har vi ju ett stort problem med antisemitism, inte minst i den här gruppen som kommer från Mellanöstern och som har tagit med sig den till Sverige. Och det skapar en mycket svår situation för den judiska minoriteten. Upplever ni samma sak i Danmark? Ja, tyvärr er det udbredt antisemitisme, når vi ser på registrerede hadforbrydelser mod religiøse minoriteter. Der står jøder for tæt på halvdelen, selvom de udgør en meget lille del. Vi har måske 8-10.000 jøder cirka i hele Danmark. Vi har en jødisk skole i København, som har hegn og overvågningskamera, pigtråd. Vi har en synagoge, hvor vi har svært bevæbnede vagter stående døgnet rundt. Det er en meget stor udfordring. Vi havde et terrorangreb i 2014, hvor der også hvor terroristen, som var med arabisk baggrund, forsøgte at trænge ind i synagogen for at slå folk ihjel der. Og efterfølgende, da han skulle begraves, fordi han blev efterfølgende slået ihjel af politiet, der kom der 600-700 følgere til hans begravelse for at anerkende ham, eller for at hylde hans bedrifter, i det han havde slået en jødisk vagt ihjel, og efterfølgende forsøgt at slå mange flere ihjel. Så der er jo en understrøm. Trots att ni arbetar så intensivt med integration. Men det er ekstremt svært. Vi har taget mange initiativer for at stoppe den antisemitisme, der foregår, men det er virkelig svært, og der foregår også, synes jeg, som følge af nogle af de demonstrationer, der har været omkring Gaza-krigen, en alliance mellem danskere, som jo ikke støtter Hamas, men som er imod krigen, og folk med minoritetsbaggrund, som mere eller mindre åbenlyst støtter Hamas. Og de ender med at stå samme sted. Og det er ekstremt Har ni fall där då de har blivit fällda för hets mot folkgrupp? Ja, der er nogen, som er blevet ikke for hets mod folkgruppen, men for vores paragraf om
billigelse af terror, altså støtte. Uppvigling. Ja. Folk, der har sagt ting på kamera omkring Hamas, som efterfølgende er blevet dømt for det. Så vi har en lovgivning, der faktisk er hård over for terrorsympati. Men i forhold til jøderne er det en svær tilværelse. Vi får mange underretninger om skoler, almindelige skoler i hovedstaden især, hvor at jødiske børn bliver udpeget, bliver mobbet, hedder det på svensk, ja, af de andre børn alene, fordi de er jøder. Og det er jo en umulig tilværelse som forældre at skulle have en oplevelse af, at ens børn bliver udstillet alene på baggrund af deres Och det är ju en indikator, brukar jag säga, på att man i övrigt inte heller är integrerad när man ger sig på den judiska minoriteten. Du, vår tid börjar rinna ut. Jag har en sista fråga. Ja. Ni tar ju över ordförandeskapet i EU, precis som du nämnde, den 1 juli. Då undrar jag lite, vad tror du att ni kommer jobba med vad gäller just migration i Europa under ert ordförandeskap? Jamen, vi kommer til at arbejde med ordførerne af hjemrejse for flere. Det er noget, hvor der er stor enighed mellem mange lande bakker op om nye løsninger. Vi kommer til at arbejde for større kontrol på de ydre grænser, særligt østpå, hvor vi ser Rusland bruger migranter som et våben, inviterer folk på turistvisum og sender dem ud til grænsen til Finland, til Polen, fordi de ved, at hvis der kommer mange flygtninge til Finland ukontrolleret, så er det destabiliserende for det finske samfund. Og det skal vi slå hårdt ned på. Og så kommer vi til at arbejde med tredjelande, altså muligheden for at lave Rwanda-løsninger, Albanien-løsninger, på en måde, som er anerkendt af EU-retten, og som man kan lave måske flere lande sammen i EU. Jeg glæder mig rigtig meget til det. Jeg har været i det her, på det her område i 3 år, og har siddet til rådsmøder mange gange, og nogle gange har jeg tænkt, det flytter sig aldrig. Det er de samme ting, alle folk siger. Men nu synes jeg faktisk, at det virker som om, der er en reel bevægelse og en anerkendelse af, at der skal ske noget markant anderledes, hvis vi skal have tillid i vores befolkninger til, at vi kan kontrollere, hvem der kommer ind og ud af vores lande. Og det er det handler om. Den demokratiske legitimitet i Europa er ekstremt meget på spil i forhold til, om man har kontrol over, hvem der kommer til ens land. Det tror jeg, vores befolkninger forventer af os, at vi har. Det är tur att vi inte har danska socialdemokrater i Sverige, för då hade det varit svårt att få regeringsskifte, känner jag. Tusen tack för att du tog dig tid och tusen tack till er som har tittat. På återseende.